på at komme for sent i dag, men jeg kunne ikke. Jeg synes ikke, jeg kunne være det bekendt. Ved du hvad? Du er virkelig et fuldstændig umuligt elev. Ja. Ved du hvad? Jeg tror slet ikke, det her kan lade sig gøre. Jeg sagde, jeg troede det i dag. Ja, men der var ingen, der omfattede det. Lige meget hvad du gør, så synes alle, du er sød. Lige meget hvad jeg gør, så synes alle, jeg er fræk. Sådan er det bare. Du kunne se det der med blomkortshoved. Altså, alle troede, det var mig. Jeg tror ikke, det er dig. Nej, men det tror alle andre. Du er simpelthen sød, og jeg er simpelthen fræk. Jeg er ikke sød, fræk. Jeg er ikke sød. Jeg virker bare sådan. Nej, du tænker sødt. Du har aldrig fundet på at gøre noget fræk. Hvad er det her? Det kan du vel se. Hvordan har du... Det var mig. Ej, du fortæller mig ikke, at det var dig, der lavede det der med blomkålshoved. Jo. Ej, nu, Mål. Jeg har dig aldrig. Hvordan kunne du gøre det? Jeg kan godt være fræk, når der bare ikke er nogen, der ser det. Det er jo pragtfuldt. Du har sikkert set tød ud og sagt undskyld, mens du gjorde det. Men jeg tror bare, jeg vil bevise over mig selv, at jeg kunne. Og jeg skulle undervise dig i at være fræk. Det var altid for vidt at komme. Jeg tror ikke, vi skulle bytte plads. Du siger det ikke til nogen, vel? Jo, hvorfor ikke? Det er da bedre end til brudt. Men jeg vil helst ikke have, at du siger det til nogen. Okay. Stil dig tilbage her, hvor du stod. Og så er det mig en ære at kunne meddele, at årets diplom går til den søde pige, Lisemette! Nej! Hvad nu? Jeg bliver altid brudt. Det er det, jeg ikke vil, og nu gør du det også. Undskyld. Nu er jeg fået dig til at sige undskyld. Jeg er altså ung. Har I set, der kommer vores par? Jeg er skyndt noget dyr. Her skal du se, elsker. Jeg har længe vil præsentere dig for alle mine venner. Nå, der er han din kæreste. Han kunne tage til meget om. Han er en nydelig fyr, det må jeg sige. Han er ikke så grøn, som du sagde. Må du ordentligt svæk. Så skriv, de er så bange alle sammen. Det er ikke til at holde ud. Jeg kan meget bedre sammen sådan en mand som dig, jo. Det er fordi, jeg er mod min alder. Tror du ikke? Hej, hvor skat. Kunne du ikke bruge mig til noget? Der er nogen, der siger, at frække så godt. Vil du ikke se mig frække? Hvad med mig, Jo? Jeg er længe grøn, hvor du bliver fotomodel. Gud, hvor jeg er altså barnlig. Det er bare fordi, du er så mod min alder. Oh,
du hørt noget om et parkeringshus? Lov mig i gang. Parkeringshus? Hvad vil det sige? Ja, jeg ved det ikke. Har du hørt om det, Val? Nej, jeg har aldrig noget. Han er nok bygget det her, så han kan få mig fjernet. Blomkontoret? Ja, det skulle være. Parkeringshus, der kommer jo ingen biler her. Lad os nu se. Vi ved jo ikke, hvad det er på. Nej, men det skal jeg nok finde ud af. På en eller anden måde. Hej, Anne. Hej. Jeg tænkte på, om du ikke er med i biografen. Hvorhen? Der er ikke biograf her. En biograf? Hvorfor er jeg ikke det? Det er altså på tide, du finder ud, du er kommet til provinsen. Ja, jeg ved. Så kunne vi måske noget andet. Du kunne jo invitere mig på en sodavand hos Blom. Det er nok det eneste. Ellers så er der bal på kroen om lørdagen, men det er vi for unge til. Det er så meget til, om du har lyst. Det er mere, om du kan lade det gøre. Du spørger sig lidt. Altså det, du spørger, det er, om jeg er med i den program, og ikke er her på lørdag. Ja. Nej. Jeg kan ikke tage med dig i den program, der ikke er her på lørdag, fordi jeg skal tage stillebord, og han må ikke komme med i den program, der ikke er her. Du kan ikke tage med mig. Nej, det er rigtigt. Jeg kan aldrig foretage mig noget, fordi du ikke får ikke at komme med. Men du kan ikke tage med mig i den program, der ikke er her. Ja. Ja. Nu må vi stå sammen, for så er vi mange flere. Bare, bare, bølle, jeg har kigget, jeg har let, jeg har kæmpet, jeg har svedt. Jeg skulle bare vide, hvad jeg lige har set. Bare, bølle, vi må handle nu i en vældig fart. For Blommeren har en plan, han er kvik, han er smart. Det må ikke ske, bare vent og se. Vi skal vise, om vi ikke vil finde os i det. Bare, bølle, det er slemt, det er grimt, det er py, det er fy. De vil bare have valgt det ud af vores by. De tror, vi ikke vender spor, men vi kan råbe højt i kor. Er vi dumme? Nej! Er vi dumme? Nej! Vi befinder os i alt, der kunne vi ej. Er vi dumme? Nej! Er vi støve? Og hvor der er en vilje, er der også en vej. Byen er vores sted. Vi vil have den i vej. Byen er vores sted. Vi vil have den i vej. Okay, nu skal der ske noget. Er I med? Jeg sagde, er I med? På hvad? Hvad er vi med på? Jeg på, der skal ske noget. Hvad skal der ske? Hvad skal der ske? Blom er i gang med at få Valde fjernet og bygge sit åndssvagt lille parkeringshus. Og så spørger I om, hvad der skal ske. Ja, hvad skal vi gøre? Vi finder på noget, og nu spørger jeg, om I er med. Hvordan kan vi være med, hvis vi ikke ved, hvad du vil? Jeg er med. Der var ingen, der spurgte, om du var med. Jo, det gjorde jeg. Jeg spørger jer alle sammen. Kunne du ikke tage og sige, hvad vi skal være med på? Jo, vi kunne jo... Vi finder på noget. Hvis vi mediterer jo ingenting. Hold nu op med det der. Det er alvor, det her. Kan ikke forstå, vi må holde sammen? Jeg forstår altså stadig ikke, hvad det er, vi skal gøre. Det er heller ikke det, det handler om. Jeg ved bare, at vi skal foretage os noget.